Jeg har taget Googles 5 timers AI-kursus og kogt det ned til essensen, så du slipper for alt det overflødige. Så hvis du er nybegynder inden for AI, eller bare gerne vil være sikker på, at du har fuldstændig styr på det fundamentale inden for at bruge det, så er den her video rettet mod dig. I løbet af videoen vil jeg tage dig igennem kursets 5 forskellige moduler, som hedder 1. Introduktion til AI. 2. Maksimer din produktivitet med AI. 3. En guide til at prompte effektivt. 4. Hvordan du bruger AI ansvarligt. Og 5. Hvordan du holder dig opdateret på AI fremover. Så lad os tage et kig på det. Den første del af kurset hedder Introduktion til AI og starter ud med en definition af, hvad det overhovedet er, vi snakker om. Så når vi snakker om AI i dag, så er det altså computerprogrammer, der kan klare kognitive opgaver, som typisk kræver menneskelig intelligens. Og hvad betyder det på menneskesprog? Jo, det betyder for eksempel at kunne planlægge, at problemløse, forstå, lære og huske alle de her fantastiske ting, som du måske allerede har erfaret, at AI kan gøre for dig. Og du kan umiddelbart godt tænke, at AI er en eller anden ny teknologi, der er opstået her omkring 2022, hvor ChatGPT kom ud for første gang. Men AI er faktisk ikke en ny teknologi. Hvis du for eksempel bruger en streamingplatform, såsom Spotify eller YouTube lige nu, så vil du se, at der er anbefalede videoer eller sange til dig på din forside. Og grunden til, at der er det er, fordi der allerede er en AI-model derinde, der prøver at forudsige, hvad du godt vil kunne lide at se eller lytte til ud i fremtiden. På samme måde, hvis du tager din telefon frem for at åbne GPS'en, fordi du skal et eller andet sted hen, jamen så den rute, der bliver lagt for dig, den bliver også lagt ved hjælp af AI. Det kan også være, at du har haft erfaringer med et system, hvor det er, at du får oversat det, du siger fra et sprog til et andet i realtid. Og i den situation er det også AI, der ligger bagved. Hvad der virkelig er nyt her i 2026, det er for nylig, så er vi begyndt at få de her generative AI-værktøjer, som virkelig er gode i forhold til, hvad de har været førhen. Og når vi snakker generativ AI, så er det altså AI, som kan lave nyt content i form af for eksempel tekst, eller billeder, eller lyd og kode og alt muligt andet. Og en af de store fordele ved at bruge generativ AI i forhold til alle mulige andre former, det er, at vi kan kommunikere med naturligt sprog, ligesom du vil gøre til et hvert andet menneske. Og så forstår den faktisk, hvad du siger, og kan give dig et relevant svar. Men selvom generativ AI er et fantastisk værktøj, så er der altså også nogle begrænsninger ved det, som du skal være opmærksom på, hvis du bruger det. For eksempel, at AI kan finde på at hallucinere. Og hvis du har noget som helst med AI at gøre, så er det rigtig vigtigt, at du kender til det her term. Helt kort fortalt, så er en hallucination bare, at en AI kommer på et forkert svar eller giver dig falsk information på en eller anden måde. Grunden til, at AI kan finde på at hallucinere, er simpelthen bare fordi, at inde bag ved kulissen, så er det intet andet end en masse statistik og matematiske formler, der prøver at forudsige, hvad det er for et svar, du gerne vil have ud af den, i forhold til det, du har spurgt den om. Det vil sige, at den har egentlig ikke rigtig nogen måde at resonere omkring det, den siger. Den giver dig bare et output, men den lever faktisk ikke inde på den anden side. Hvordan AI'en svarer dig, det er baseret på, hvordan den er trænet. Fordi som udgangspunkt, så kommer AI'er ikke til den her verden med en masse viden omkring noget som helst omkring, hvordan verden fungerer. De skal først trænes til at vide, hvad det er, vi snakker om, når jeg for eksempel siger et æble, eller en pære, eller en bil osv. For eksempel kan jeg finde på at give en helt ny AI-model en masse billeder af nogle friske æbler, og nogle billeder af nogle rådne æbler. Og hvis jeg så fortæller den, hvilke der er friske og hvilke der er rådne, jamen så over tid, så kan den lære, hvordan et friskt æble ser ud, og den kan lære, hvordan et rådent æble ser ud. Og det betyder, at hvis jeg kommer med et helt nyt billede af et æble, som den aldrig har set før, så vil den måske kunne finde ud af, om det her det er et friskt eller et rådent æble, på baggrund af, hvordan den er trænet før. Men det her, det betyder også, at hvis vi ikke bliver ved med at træne en AI-model, så kommer den aldrig til at lære noget som helst nyt. Og det er derfor nogle gange, hvis du går ind og beder AI'en om for eksempel at sige dig, hvad er de største nyheder, der har været i de 24 timer, så vil den ikke kunne fortælle dig, hvad de største nyheder er, fordi den har ikke fået den information endnu. Den er ikke blevet trænet på det. Så måden, de nogle gange kommer udenom det her på, det er ved at give den tilladelse til at søge på internettet for eksempel. Så den kan gå ind på TV2-nyheder og finde ud af, hvad de nyeste nyheder er, fordi den er ikke selv blevet trænet på det. Mit gæt er, hvis du ser den her video, at du har brugt måske ChatGPT eller noget lignende, bare en lille smule, men hvis ikke du har, så prøv bare at starte helt simpelt med at skrive med den. Det kræver ikke andet, end at du bare skriver i den der lille tekstboks, der er på hvilken som helst AI-model, du kunne bruge derude. Du kan for eksempel starte med at få den til at forklare dig, hvordan AI virker, eller bare sige hej til den og spørge, hvordan det går. Det kan være, at du vil bede den om at skrive en mail til dig, bare noget helt simpelt. Og hvis du kommer i tvivl undervejs omkring, hvordan du skal gøre, eller du støder på et problem, så er det bedste, du kan gøre simpelthen bare at sige det til den og spørge den, hey, jeg har den her udfordring, hvordan løser jeg det ved hjælp af dig? Og så vil den give dig et svar, som du formentlig kan bruge til noget.
Når du så er begyndt at blive lidt øvet i at tale til en AI og få den til at give dig nogle gode resultater, så kan du komme videre til det, der hedder AI-automatisering. Og det bliver en lille smule mere komplekst her, men det er ikke noget, du behøver at bekymre dig om nu, hvis du er helt i starten af din rejse. For at sige det simpelt, så handler det om at få AI til at udføre opgaver for dig, uden at du behøver at gøre noget som helst. Den har altså automatiseret en proces. Det kan for eksempel være, at du kobler den op til din indbakke, så læser den alle nye mails, der kommer ind, og kategoriserer dem alt efter, hvilken bunke de nu passer ind i. Det kan for eksempel være i en business-sammenhæng, at det handler omkring customer support i en mail, så er der nogen, der sender dig et tilbud i en anden mail, og så er der noget administration i en tredje, og så inddeler den selv i de relevante kategorier. Hvis du har sat det her automatiseringsflow op korrekt, så vil du for eksempel også kunne tillade, at AI'en svarer på nogle af de simple mails, du får ind. For eksempel, hey, hvad er jeres åbningstider? Kunne du få en mail, der hed. Hvis du har trænet din AI, hvornår jeres åbningstider er, så kan du få den til at skrive en mail helt automatisk med jeres åbningstider og sende den afsted, uden du behøver at gøre noget som helst. Modul 2 hedder Maksimer din produktivitet med AI. Det er sådan, hvis du skal have noget som helst med en AI at gøre, så bliver du nødt til at gøre det, der hedder at prompte. Og hvis ikke du har lært, hvad det her ord betyder endnu, så er det simpelthen bare, at du giver den et tekstinput med instrukser om, hvad det er, den skal gøre. Og når man arbejder med AI, så følger man det her princip, der hedder garbage in er lig med garbage out. Og det betyder egentlig bare, at jo bedre du kan lave dine prompts, desto bedre resultater kan du forvente at få fra AI'en. Altså jo mere klart og tydeligt du kan give instruktionerne om, hvad det er specifikt AI'en skal gøre eller svare på, desto bedre kommer den til at gøre det. Men vi kan ikke altid regne med, at AI'en kommer til at give os et perfekt svar, og derfor er det nogle gange en god idé at have en human-in-the-loop-proces, som det hedder. Og det betyder egentlig bare, at du som menneske træder ind på et eller andet tidspunkt i processen. Hvis vi tager eksemplet fra tidligere med, at din AI går ind og sorterer dine mails og måske svarer på de simple spørgsmål. Hvis der er human in the loop i den proces, så kunne det være, at AI'en skriver en mail og gemmer den som en klade. Derefter så går du senere ind og læser den her klade for at være sikker på, at det er det rigtige svar, den har skrevet, og så kan du sende mailen videre. Det er altså human in the loop. Hvis du til gengæld ikke har human in the loop, så havde du bare sat den her AI op til automatisk at gå ind, skrive mailen og sende den afsted, uden du overhovedet har haft en chance for at kigge på den. Og det kan nogle gange give mening, men hvis det er en rigtig vigtig proces, hvor tingene kan gå katastrofalt galt, så er det en god idé at have et human in the loop. Når du hører folk ude i verden snakke omkring AI, så refererer de ofte til det, der også kaldes en LLM, hvilket står for Large Language Model. Og grunden til, at det hedder en Large Language Model, det er fordi, det er en AI-model, som er trænet på en hel masse tekst. Faktisk ofte er det hele internettet, som den her model er trænet på, og det er det, der gør, at den kan begynde at identificere ord og koncepter og fraser for at svare på det, du prompter den med. Det vil sige, at den forstår faktisk i gåseøjne, hvad det er, du siger til den, og den kan give dig et relevant svar på et naturligt sprog, som du forstår som menneske. Der er en hel masse forskellige værktøjer, du kan bruge, når det er, at du arbejder med LLM'er. Og et af de mest populære, som du garanteret allerede har hørt om, det er den, der hedder ChatGPT, men der er også en masse andre alternativer, som du måske ikke har prøvet endnu, der blandt andet hedder Claude, eller Gemini, eller Perplexity. Og de har alle sammen deres styrker og svagheder, det behøver jeg ikke gå ind i endnu, men måske i en anden video. Men i hvert fald ved du nu, at der er forskellige værktøjer, du kan bruge, og hvis du er nysgerrig på, hvordan de virker, så bare gå ind og prøv dem af, fordi de er alle sammen gratis at bruge til en start, og så kan du se, hvilken en af dem du bedst kan lide. I modul 3 skal vi snakke omkring, hvordan du prompter effektivt, så du faktisk får de bedste svar ud af AI'en. Nu har du allerede lært, at det at prompte, det handler om at give LLM'en nogle instruktioner i forhold til, hvilket resultat du gerne vil have. Og hvis du gerne vil have det bedste resultat muligt, så bliver du nødt til at gøre dig i det, der hedder prompt engineering, som altså bare handler om at designe den allerbedste prompt for at få det ønskede resultat, du nu har. Grunden til, at det er så vigtigt for dig at lære prompt engineering, eller at blive bedre til at skrive de her prompts, det er fordi, at LLM'en kun kan give dig det bedste svar, hvis den virkelig forstår, hvad det er, du prøver at få ud af den. Indenunder, der er en LLM intet andet end en maskine, der prøver at forudsige det næste ord. Så hvis det er, vi tager et eksempel, der hedder, hver morgen, når jeg står op, går jeg en tur med min blank. Og i det tilfælde, der vil LLM'en så prøve at forudsige, hvad det næste ord i rækken er. Det mest sandsynlige er formentlig hund, men det kunne også godt have været kæreste, og det kunne måske også godt have været kat, selvom det er mindre sandsynligt. Det vil sige, når du skriver til en LLM eller en AI, så forstår den ikke, hvad du faktisk siger i en menneskelig forstand. Altså, den lever ikke.
men den kan give dig nogle rigtig gode svar, hvis bare du kan finde ud af at instruere den korrekt. Til en start, hvis du ikke er særlig øvet i at snakke med en AI, så vil du ofte opleve, at den giver dig dårlige eller middelmådige svar. Og hvis det er den situation, du står i, så skal du bare vide, at det er formentlig et tegn på, at du skal blive bedre til at prompte den. Det kan også godt være, at den bare ikke træner på særlig god data eller noget i den stil, men sandsynligvis er det, at du bare skal blive bedre til at prompte. For kort sagt, så er det sådan, at en AI kan ikke give dig et ordentligt svar, uden at du giver den nok kontekst. Så måden, du får bedre svar ud af en AI på, det er ved at følge det her framework, som Google kommer med, der hedder opgave, kontekst, referencer, evaluer og iterer. Så lad os prøve at gå igennem de her. Den første del af det her framework handler omkring selve opgaven. Og inden du går i gang med overhovedet at fortælle LLM'en eller AI'en, hvad det er, den skal gøre, så er det en rigtig god idé først at sige, hvad er det for en identitet, som AI'en skal tage på sig. Fordi du skal huske på, den her AI har al viden om alle emner nogensinde, så derfor bliver du nødt til at begrænse den til et vist vidensfelt, der er relevant i forhold til opgaven, du skal løse. Så hvis du gerne vil lave et opslag til sociale medier, så sig til den, du er en ekspert i at lave opslag til sociale medier. Hvis du gerne vil have dens hjælp til at kategorisere dine e-mails, så sig, du er verdens bedste assistent til at kategorisere e-mails, osv. Fordi når du gør det her, så udvælger den kun den bedste viden, den har fra specifikt det vidensfelt og ingen andre. Derudover så skal du også tænke over, hvilket format du gerne vil have svaret i. Skal det bare være brødtekst, eller måske skal det være bullet points? Det kan også være, at du vil have en tabel eller et billede. Der er mange forskellige muligheder, du kan vælge mellem. Og til sidst lidt omkring målgruppen. Altså, hvem er det, resultatet skal læses af, ses af? Det kan for eksempel være nogle kunder, eller det kan være dig selv. Hvem end din målgruppe er, bare fortæl den det direkte, og så kommer den til at skræddersy det specifikt til den målgruppe. Den anden del af frameworket handler omkring kontekst. Kunne for eksempel være sådan noget som, hvilke regler den skal holde sig indenfor. For eksempel, hvor lang skal teksten være, eller hvor kort skal den være, eller du skal huske at bruge formelt sprog, eller du skal undgå at bruge det her specifikke ord, eller hvad end der nu kunne være relevant for din prompt. Derudover så er det en god idé at give AI'en formålet med det, du gerne vil have den til at gøre. Så for eksempel, hvis du skal have dens hjælp til at skrive en jobansøgning, så kan det være rigtig relevant at sige til den, formålet med den her tekst er for mig til at se ud som en attraktiv kandidat, der med garanti kommer til at få det her job. For hvis du siger det til AI'en, så kommer den til at skrive det så meget mere effektivt. Og derudover kan der være andre former for baggrundsviden, der kunne være relevant, så hvad end du tænker er relevant for AI'en at vide, endelig bare inkludere det, fordi den bliver ofte kun bedre af, at du giver den mere kontekst. Det næste skridt handler omkring referencer, og det er egentlig bare at give AI'en nogle eksempler, måske 2-5 eksempler af høj kvalitet, som den kan bruge som inspiration. Så op til, at du linker de her eksempler, det kan du bare gøre i selve tekstboksen, så sig til den, her er 2-3 gode eksempler på noget, du kan tage inspiration af, og så bare copy-paste noget ind, som du synes er et godt eksempel. Det kunne for eksempel være, hvis den skal skrive et social medieopslag, at du sætter 2-3 andre sociale medieopslag ind, som du tidligere har lavet, der fungerede rigtig godt. Det er nemlig sådan, at AI'en ofte klarer sig bedre, når den får nogle konkrete eksempler at drage inspiration fra. Og det har man noget særligt lingo her til at beskrive. For eksempel zero shot, det er når du prompter en AI uden at give den nogen eksempler overhovedet. Hvis du laver en one-shot prompt, så betyder det, at du har givet den et eksempel at tage udgangspunkt i. Og hvis du laver few-shot prompting, så er det altså, at du har mere end et eksempel i din prompt, som den kan gå ud fra. Næste del af frameworket hedder evaluering, og det er altså, når du allerede har sendt beskeden og har fået svar tilbage, så er det altså dit job at evaluere, hvordan er svaret, jeg har fået ud. Er det relevant? Er det præcist? Har det nogen bias i sig, som vi bliver nødt til at tage højde for at få et bedre og mere relevant svar? For husk nu på, AI kan godt tage fejl. Det er ikke en eller anden gud, der har svaret på alt nødvendigvis i hele verden. Du skal stadig bruge din egen sunde fornuft for at få det allerbedste svar ud af den. Og efter du så har evalueret og gjort dig nogle tanker om, hvad der kunne være bedre, så er det altså tid til at gøre det igen. Gå tilbage op til den prompt, du har skrevet før. Skriv nogle nye linjer, måske fjern noget andet. Alt sammen for at prøve at gøre det svar, du får ud af den, endnu bedre næste gang. Og når du så kommer til et punkt, hvor du tænker, nu sidder den bare lige i skabet, så endelig bare gem den prompt, du har lavet til senere, fordi så kan du bare genbruge den, i stedet for at du skal skrive det ud igen og igen og igen, hver gang du vil have den til at udføre samme slags opgave. Det her framework, det kan du bruge til rigtig, rigtig mange forskellige ting, som du kan få AI'ens hjælp til. Altså for eksempel at lave content, om det er skriftlige SoMe-opslag eller billeder til Instagram. Du kan få den til at opsummere tekst eller videoer,
Nogle gange, når jeg er inde på YouTube og ikke gider at se en halv times video, så beder jeg bare AI om at opsummere den for mig. Jeg går simpelthen bare ind og copy-paster linket til videoen, giver den til AI'en og siger, opsummer den her video for mig, og så får jeg det helt kort og godt. Du kan også bruge AI'en til for eksempel at kategorisere, hvis du nu er på en hjemmeside med et eller andet produkt, og du gerne vil vide, hvor mange kundeanmeldelser er gode, og hvor mange er dårlige, så kan du bede den om at opsummere det for dig. Du kan også bruge den til at finde viden, oversætte sprog, redigere din tekst eller videoer og problemløs for dig. Der er rigtig mange forskellige ting at give sig i kast med her. Når du så begynder at have styr på det fundamentale omkring, hvordan du skal prompte AI, så kan du begynde at bruge nogle af de her lidt mere komplekse måder at prompte på. En af dem er for eksempel det, der hedder Chain of Thought Prompting. Og det handler egentlig bare om, at du skal bede AI'en om at forklare sin tankegang. Så hvis du skriver det her i bunden af din prompt, hey, forklar din tankegang undervejs, så kommer AI'en til at fortælle dig i sit svar, hvordan den er kommet frem til det svar, som den har givet dig. Og den vej igennem, så kan du nogle gange finde ud af, hvor det er, den nogle gange træder ved siden af, og så kan du gå tilbage op til din prompt, ændre lidt og forhåbentlig fikse fejlen. En anden teknik hedder prompt chaining, som også virker rigtig godt, og det er at give AI'en step-by-step instruktioner i den prompt, som du giver den. Så hvis du skal udføre en mere kompleks opgave, så kan du sige til den, trin 1, gør det her, trin 2, gør det her, trin 3, gør det her. Og så har den altså en måde at simplificere en opgave, som nogle gange kan virke lidt mere kompleks. Endelig skal jeg sige her, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at du passer på din data, når det er, du snakker med en AI. Så altid skriv dig bag øret, du må ikke give en AI din private eller følsomme information. For eksempel, du behøver ikke at give den din adresse eller navnet på den virksomhed, du arbejder for, eller måske de kunder, du arbejder sammen med. Fordi sagen er den, at de her firmaer, der ejer de her AI'er, de kan altså bruge den information, som du giver dem til at træne deres modeller med i fremtiden. Og det vil sige, at hvis der en eller anden dag kommer et hackerangreb på deres server, så kan den information, som du har givet dem, for eksempel e-mails eller koder eller adresser, ende med at blive offentliggjort. Det kan også godt være, at der er en eller anden person derude, der på et tidspunkt spørger, hey, har du kodeordet til den her persons Google-account? Og hvis du så har givet det kodeord, så kan det være, at den har gemt det til en anden gang, og simpelthen bare giver det til en eller anden person derude. Så lad være med at give den følsomme oplysninger. Please. Modul 4 handler omkring, hvordan du bruger AI ansvarligt. Og det kan siges rigtig kort her, at du skal bare være opmærksom på, at AI'en, som du skriver med, har alle mulige former for bias omkring for eksempel køn og race og social klasse. Og det er simpelthen fordi, som vi snakkede om tidligere, AI'en kender kun til det, som den er trænet på af information. Og den information, der ligger derude på internettet, er selvfølgelig farvet af, hvem vi er som mennesker. Vi har bias indbygget i os i forhold til køn og race og social klasse. Og fordi den er trænet på det, som vi har produceret som mennesker, så kommer den nogle gange også selv til at have en bias. Så når du evaluerer dine outputs, så prøv lige at tænke kritisk omkring, har den svaret helt oprigtigt her? For eksempel, hvis den skal hjælpe med at rekruttere, og den måske går lidt for meget op i køn eller race, som den ikke burde, så er det altså dig, der skal være opmærksom på det, ikke AI'en. Og som sagt før, lad nu være med at give AI'en dine følsomme oplysninger, fordi du kommer garanteret til at fortryde det ude i fremtiden. Og det sidste modul 5, handler omkring, hvordan du holder dig opdateret på AI ude i fremtiden. For at være helt ærlig, så giver de sgu ikke særlig meget information i det her modul, andet end bare at sige, udviklingen går rigtig stærkt, der er nye opdateringer nærmest dag for dag, så sørg nu for at holde dig selv opdateret, så du hele tiden kan være på fronten af, hvad det er, AI kan i dag eller i morgen. Så de siger, at det er en rigtig god idé for eksempel at læse artikler, lytte til podcast og se forskellige videoer derude, der handler omkring de nyeste teknologier. Så nu hvor de ikke er kommet med særlige konkrete forslag, så tænker jeg, at jeg kunne komme med nogle af mine egne. For eksempel, hvis du godt kan lide at lytte til podcasts, kan jeg for eksempel anbefale Marketingpod, der primært handler omkring marketing, men de snakker også rigtig meget omkring AI og de nyeste AI-værktøjer, de bruger for at blive mere produktive i deres arbejde. Så endelig prøv at lytte til den. En anden dansk podcast hedder AI-revolutionen. Jeg har ikke lyttet lige så meget til den, men mit indtryk er, at det også er en, der går meget op i sådan de nyeste nyheder omkring AI, og også lidt omkring de firmaer, der står bag, og hvad nogle af deres fremtidsplaner er. Personligt kan jeg godt lide at læse den blog, der hedder One Useful Thing, der er skrevet af Ethan Mollick, og han er en eller anden forsker, tror jeg, i AI derude, og skriver omkring mange af de her nye teknologier, og sammenligner med, hvad de kunne før, hvad kan de i dag, og hvordan kommer det formentlig til at se ud ude i fremtiden. Og fordi jeg selv har savnet et eller andet space online til at snakke omkring AI og automatisering med andre danskere, så har jeg selv lavet en gruppe på den platform, der hedder School, som handler omkring AI og automatisering. Den hedder bare AI Automatisering Danmark.
Og du kan join den helt gratis, hvis det også interesserer dig, og du gerne vil lære at bruge nogle af de her værktøjer. Jeg skal nok linke det øverst i beskrivelsen. Så nu er du endelig kommet til slutningen af det her kursus, og du kan altså alt det basale omkring, hvad AI er, og hvordan du skal bruge det i din hverdag. Og hvis du er interesseret i AI, og hvordan du kan bruge det til at blive mere produktiv, så gætter jeg på, at du også er interesseret i produktivitet generelt. Og hvis det er dig, så kunne du måske være interesseret i at se en anden video, jeg har lavet, der handler omkring den største myte inden for produktivitet, som er, at du kommer til at udrette mere, hvis bare du har mere selvdisciplin. Så hvis du er nysgerrig på, hvorfor det her det er en myte, og hvad du skal gøre i stedet for, hvis du faktisk gerne vil være produktiv, så bare klik på den video, som popper op lige her, og så ses vi derhenne.